Hej, jeg hedder Michael, og jeg er ejer af CrossFit Kalundborg Yogastudie sammen med min kone, Shani. Som kommerciel aktør til Bevæg, der håber vi selvfølgelig at kunne vise vores sport frem for Kalundborg og vise, at det er noget, som alle kan være med i. Og da det er en sport med bevægelse og så videre, så synes vi, at det virkelig støtter op om en festlig dag i Kalundborg, det vi tilbyder her. Til Bevæg, der kommer vi med lidt hold. Vi forventer at få nogle af vores egne medlemmer ned, og måske nogle hold, hvor der også kan komme nogen udefra ind og prøve CrossFit. Og vi vil også være klar med lidt konkurrencer på dagen. Det ser vi meget frem til. Vi glæder os rigtig meget til en dag på Bevæg, hvor at vi kommer ud og møder en masse mennesker og viser det fællesskab, som vi har hernede, og måske kan overføre det til dagen, hvor vi ved, at der vil være en masse andre aktiviteter og en masse andet fællesskab. Så vi glæder os selvfølgelig til at støtte op om det og være en del af en dejlig dag på Bevæg.